Med hensyn til tandhygiejne, ja, efter 2 minutters almindelig tandbørstning for at få det værste væk og stimulere tandkødet til at blive stramt, så er det vigtigt at bruge de her små flaskerenser mellem tænderne. Det er faktisk vigtigere end tandbørstning for at få skidtet væk ind imellem tænderne. De fås fra 4 mm til 8 mm. For ikke at rende ud i for meget tandkødsbetændelse, blødende tandkød og løse tænder, så skyller vi lige tænderne grundigt bagefter tandbørstningen 2 gange om dagen. En halv teskefuld, ganske almindelig salt, ned i en halv deciliter vand, og så går det grundigt i munden i et halvt minuts tid.